Hej og velkommen til denne her taste-test af popcorn. Man siger jo, at popcorn smager allerbedst, når de kommer direkte fra sådan en popcornsmaskine her. Så det vil vi teste nu. Og vi har Sofia, vores taste-tester, med. Hej Sofia. Hej. Du skal smage lidt popcorn. Ja, det skal jeg. Vi har 3 forskellige slags. Vi har popcorn, der er lavet i mikrobølgeovn. Vi har popcorn, der er færdiglavet fra supermarkedet. Og så har vi de her lækre popcorn, der er lavet direkte i den her super nemme at betjene popcornmaskine. Er du klar? Ja, det er jeg. Så må du godt tage bindet på, og nu giver jeg dig popcorn i fuldstændig tilfældig rækkefølge. Popcorn nummer 1. Popcorn nummer 2. Og popcorn nummer 3. Så må du godt tage bindet af. Så hvilken synes du er bedst? 1, 2 eller 3? 3. Helt sikkert nummer 3. Der kan man bare se, Sofia synes altså, at popcorn direkte fra maskinen, de smager bedst. Men du sagde, at jeg skulle vælge nummer 3 lige meget hvad? Sofia, altså hvad betaler jeg dig egentlig for? Mor, du har ikke betalt mig. Nej, det har jeg vel egentlig ikke. Spøj til side. Gå ind og book nu, hvis du også vil have de lækreste popcorn til dit arrangement.